Velkommen til det nye sæson af Tips og Tricks, sæson 4. Dette er afsnit 1. Temaet denne gang er det nye modul til Unikonta, Time. Dette modul bruges til timeregistrering af sine medarbejderes forbrug i projektstyring i Unikonta. Projektvareforbrug og budgettering og fakturering har jeg vist i et tidligere afsnit af webinaret. Det er sæson 2, afsnit 1. Vi har følgende emner i dag. Det er timekalender, opsætning af kalender på medarbejdere, godkendelse, projektarter og lønarter, og til sidst skal vi selvfølgelig vise, hvordan man laver projekttimeregistrering. Først skal jeg aktivere mit timemodul i Unikonta, og det vælger jeg nede under firmakartoteket, vedligeholdelse, funktioner til og fra. Bemærk, at de ændringer, man laver hernede under funktioner til og fra, kan få indflydelse på ens abonnementspris. Prisen kan du altid se på Konceptdatas hjemmeside eller hos Unikonta. For at få Time til at fungere, så skal man under projekt og vælge Time. Og jeg vælger Gem. Først skal vi opsætte vores kalender i Time. Man skal minimum have oprettet en kalender, en normtidskalender, og den kan bruges af den enkelte medarbejder eller en medarbejdergruppe. Opsætningen findes ned under projekt, vedligeholdelse, time, kalender. Herinde opretter man sin kalender til sit timeregistrering. Man skal minimum have oprettet én kalender. Jeg opretter lige en standardkalender på 37 normal timer og siger gem. Så går jeg ned på linjerne. Og herinde er kalenderperioden, og her kan man oprette dem manuelt, hvis man vil det, men man kan også bede den op og oprette det på forhånd. Så jeg opretter kalenderen nu, og det er så fra 1. 20, og så til 31. 12. 20. Hvis man har ændringer i sin kalender, så kan man gå ind og oprette kalenderen, og så vil den overskrive den eksisterende kalender, man har oprettet. Vi opretter en på 37 timer. Nu skriver jeg 7,40, men man kan også bare skrive 7,5, og så om fredagen, så er det bare 7 timer, man skal have. I det eksempel her, der giver vi lige meget hver dag. Men det er den måde, man opretter sin kalender på. Og jeg siger opret. Unikonta vil selv gå ind og kigge på helligdagene automatisk. Hvis man har nogle andre dage, man har helligdage, så kan man bare rette i selve kalenderen. Så nu har jeg oprettet min kalender. Hvem kan godkende de andres indtastninger af timer? Det kan man sætte op nede under opsætning af godkendere. Her bestemmes det, hvilken medarbejder, der kan godkende de andres registreringer. Eventuelt kan man benytte en medarbejdergruppe. Det sætter man op nede under firma, vedligeholdelse, grupper. Herinde kan jeg oprette de enkelte medarbejdergrupper. Det er en god idé at oprette dem på forhånd, fordi det kan være lidt overskueligt at gøre det bagefter. Så det er bedst at gøre det, når man opretter sine medarbejdere. Jeg opretter lige 2 grupper her, men man kan altid tilføje nogle her. Jeg går så ned i mit firmakartotek igen og vælger medarbejdere. Det jeg nu skal have, det er, at jeg vil have Thomas Andersen koblet på, så han kan registrere timer. Og det gør jeg ved at gå ned og vælge redigere, og så putte hans brugernavn på i Unikonta. Han hedder så THA. Udover det, så kan jeg putte ham på en gruppe hernede, og jeg vælger ham så som en konsulent. Jeg gemmer medarbejderen. For at kontrollere, om det er korrekt, går jeg ned og vælger redigere igen, og så kan jeg se, at Unikonta har fundet ham som bruger. I øjeblikket har Thomas Andersen lov til at benytte Unikonta fuldt ud. Så for at lave ham om til en timeregistreringsbruger, så går jeg op i firmakartoteket, brugerrettigheder, administrere bruger. Her har vi så Thomas Andersen. Hvis han har lov til alt muligt andet, skal jeg ikke ændre noget, men hvis han kun skal have lov til at registrere timer og bruge projektmodul i Unikonta, så kan jeg ændre profil på ham. Der vil han også lidt billigere at have inde i Unikonta-programmet. Så jeg peger på Thomas Andersen og vælger faste profiler og ændrer den til timeregistrering. Herude kan man se, at han nu er en timeregistreringsbruger. Hvis der står ingen, så er det en fuld bruger i Unikonta. Vi skal nu sætte kalender på vores enkelte medarbejdere. Det kan man gøre 2 steder. Man kan blandt andet gøre det på medarbejderen. Hvis vi for eksempel tager Thomas her og siger
indstillinger og kalender. Så kan vi tilføje hans kalender derpå. Vi vælger så vores standardkalender og vælger gem. Det andet sted, man kan gøre det er nede under projekt og time og opsætning af kalender. Og her har vi så vores medarbejder Thomas Andersen her. Men her kan man så tilføje, hvis man har mange medarbejdere, man skal oprette, er det hurtigere at gøre det herinde i. Det sidste, jeg lige vil vise, det er af opsætning af godkender. Det vil sige, hvis man har en person, der skal have lov til at godkende andre medarbejderes kalender. Og det her gruppen kommer ind i, den medarbejdergruppe, jeg har oprettet. Så jeg går ind og siger, at den her medarbejder, der hedder Karina, hun har lov til at godkende konsulentgruppen fra og til en gyldig periode. Inden man kan bruge registrering af timer, så skal man lige have sat projekt og lønarter op. Det findes nede under projekt, vedligeholdelse, projektart. Herinde har vi projektarterne til selve projektet, som bruges til summering og hvordan den skal arbejde. Jeg har tilføjet nogle nye siden i det sidste webinar, jeg lavede. Jeg har lagt noget konsulent på og nogle servicekontrakter på herinde i. Der er varenummer, der skal bruges der til, og der er også, hvordan den skal behandles i selve Unikonta. Opsætningen kan man se op under Unipedia ved at trykke på spørgsmålstegn, ellers er du velkommen til at kontakte Konceptdata for yderligere hjælp. Så har vi lønarter, som er noget nyt noget. Herinde der opretter man alle de forskellige lønarter, flekstid, almindelig timeløn, ferie og fridage og så fremdeles. Jeg har lige oprettet lidt af det hernede i. Det, der er vigtigt herovre, det er, at man har sine satser på, og man har også, hvad det skal koste, de forskellige ting. For eksempel her, ferie, den er selvfølgelig ikke fakturerbar. Man kan jo ikke fakturere timer, når man holder ferie til et projekt. Men ellers kan det ses op i Wikipedia. Hernede under overarbejder har man også en faktor, der ganger den op. Der er også eksterne lønarter, hvor man kan sætte lønnummer på til et eksternt lønprogram. Det, der er vigtigt her, det er, at man får fortalt Unikonta, hvordan den skal arbejde med det. Her har jeg jo ferie, og hernede har jeg så også kørsel, jeg skal sætte på. Det er også det, man kan oprette sygefravær så fremdeles. Husk at få den interne type på. Det vil ikke lige gå dybt ned i nu, ellers er der hjælp at hente herop, eller skal du kontakte Konceptdata. Når man skal registrere timer, så skal man have udfyldt alle normtimerne, som vi har oprettet i timekalenderen. Derfor så skal vi oprette et projekt til interne timer, altså timer, vi ikke kan henføre til kunder. Og det gør man nede under projekt. Og jeg vælger tilføje projekt. Jeg kan give den et nummer. Nu giver jeg den så et navn og kalder den intern. Interne timer. Og jeg kan sætte en gruppe på, som jeg opretter på forhånd, for eksempel intern. Faktureringsmetode, ja, der er det jo ikke fakturerbar. Jeg kan lige putte min egen kontonummer på, for at det er mig, der ejer selve projektet. Nu har jeg oprettet mit interne projekt, og den gælder så alt timeregistrering, som ikke kan puttes på i et almindeligt projekt. Jeg vælger gem. Det jeg lige mangler, det er nede i lønarter at putte de lønarter på, som ikke skal på nogle projekter. Og der vælger jeg så min interne projekt herover. Fordi når man registrerer timer på, så skal timer være udfyldt, altså de normtimer, man har udfyldt. Så overskudstimerne bliver altså åbenbart puttet på den lønart, man har hernede, og så bliver det puttet på det interne projekt. Der er 2 måder, man kan registrere sine timer på i Unikonta. Den ene er i Unikonta, eller via en app, som findes i Unikonta. Appen her er Unikonta, og den er helt gratis. Den findes både til Apple og til Android-telefoner. Jeg har vist i et tidligere afsnit, hvordan det virker. Det er Tips og Tricks sæson 3, afsnit 2. Men nu vil jeg vise, hvordan man registrerer sine timer i Unikonta. Og det gør jeg under projekt, klader. Her kan jeg så indtaste mine timer. Bemærk, at det er mit navn, der står heroppe. Så det vi lige kan prøve, det er, at vi kan prøve at være Thomas Andersen, fordi han har kun adgang til at registrere timer og andre ting på debitor og projekt. Jeg har jo fuld adgang til alle moduler inde i. Så vi prøver lige at logge ud og starte op som Thomas Andersen.
Sådan ser hans bruger ud. Han har adgang til debitor, og så har han adgang til projekt, så vi vælger projekt og vælger timeregistrering. Her har vi timeregistrering for Thomas Andersen. Den starter op med den uge, man er i, og vælger den første dag i ugen, som er en mandag. Man er mulig for at spole frem og tilbage i sine registreringer. På forhånd er der givet fri den 1. maj. Det kan han ikke selv taste ind, da han er en timeregistreringsbruger. Hvis han var en fuld bruger i Unikonta, så har han mulighed for selv at taste de her ting ind. Læg mærke til, at det er lagt på det projekt, vi kalder intern. Nu skal Thomas taste ind, hvad han har brugt ugen på, og de første 3 dage, dem har han brugt ved en kunde, som er Enterprise Huse, og der har han så brugt 6 timer den ene dag, og 7 den anden dag, og så har han brugt 9 timer den sidste dag for at blive færdig. Læg mærke til, at hernede for neden udfylder den plus og minus, og man skal have over de 37 timer, altså det at taste ind i normtimerne. Det han mangler, det er, at han mangler at få sin kørsel lagt ind, så han siger tilføj kørsel, og vi vælger så, at det er kunden, vi er kørt ud til, og det er så i Kolding, vi har været der. Vi vælger en ruteberegning og siger OK. Og så kan du se her, mandag, tirsdag og onsdag har den beregnet 109 km den ene og den anden vej. Så skal vi tilføje den sidste dag. Der har så været 8 timer. Og så stemmer kladen. Det sidste, han skal gøre, det er, at han skal kontrollere den, og så skal han klarmelde den, og så vil godkende kladen, og så vil det komme ind på det enkelte projekt. Det var en kort gennemgang af time i Unikonta. Du kan altid finde svar i vores webinar emnedatabase. Det finder du på vores hjemmeside, som er Konceptdata. Du vælger menuen Genveje, som ligger nederst på siden. Vælg Unikonta Videoguide. På denne side findes alle webinarer, som vi har sendt emneopdelt. Du kan søge i emnefeltet, og derefter kan du starte videoen ved at trykke på play-ikonet. Du er altid velkommen til at kontakte Konceptdata for konsulenthjælp eller rådgivning. Og det gør du på telefonnummeret 97 26 99 88 eller e-mail info@konceptdata.dk. Vores erfaring, din sikkerhed. Tak fordi du kiggede med i dag, og fortsat god dag.